Ja, så er det blevet onsdag den 29. april, og projektet nede ved søen er nu færdigt. Huset står fint. Det er vores første bygning, der er bygget op fra grunden af, og vi er blevet meget godt tilfredse med det. Vi har fundet ud af, at der er masser af fisk ude i søen, så vi har købt fiskefoder nu også, så man kan stå og fodre fisk, hvis man synes, det er sjovt. Vi kan lige prøve at gå lidt tættere på og se, hvordan og hvorledes der er heroppe. Der er jo selvfølgelig varmt som en i helvede nu, fordi at solen står på. Men det er faktisk meget rart, fordi at solen er, eller det her det er skygge, sådan lige midt i midtersiden. Der er faktisk nogle høje træer, der tager fra solen, så der er der skygge her, og så kommer solen så igen her ved en 4-5-tiden. Men resultatet er blevet godt, vi er tilfredse, og det er jo sådan set det vigtigste.